Ja. Sådan noget der. Ja. Kunne have gået på universitet, men jeg blev til fest og sent. Jagtede østrogener, endte i en rendesten. Føler mig tit alene, men jeg er langt fra alene. Og oplever sjældent, at jeg er langt fra en scene, uden selv at stå på en. Nå Hugo, så hvor er vi? Vi er herude. Vi er fucking... Check in, check ud. Check in, check ud. Fucking good. Så er vi på vej. Snop i godt. Forklar lidt om, hvor vi skal hen eller hvad? Fjerneslev engang. Fjerneslev og Frederiksberg på søndag. Fjerneslev, Sorø og Frederiksberg. Vi skal ud og have nogle højtalere. Så skal vi, og det her, det tænker jeg, det er part 1 af vores lille højtalerprojekt vlog. Med hvordan vi bygger højtalerne og sådan noget. Og delene vi køber og hvordan vi gør hvad. Type shit. Stay sharp derude, mand. Følg med. Hvor langt er vi indtil videre cirka? Jeg tror cirka vi er en halv times tid derfra. Halv times tid derfra. Vi skal catch en bus. Vi er kun i Roskilde, okay. Men ved du hvad, så må vi... så nu vil vi købe lidt musik, købe nye banger, og så ses vi igen i bussen her, gang. Eller det er jo 460 R Slagelse over Sorø. Så nu skal vi med bus i 7 minutter eller sådan noget, og så skal vi gå 7 minutter mere. Hvad, Hugo? Har vi købt en ny stol, eller hvad? Nej, men det var en fucking giant woofer, seriøst. Motherfucking kæmpe. Vi har hentet os op, Uber. Status. Bus kørte først om en time. Vi droppede nummer 2 stop. Fordi at vi kan simpelthen ikke komme derud. Det er faktisk umuligt at komme derud til nu. Så vi har pendlet lidt. Tommelund, hvad hedder det? Så kommer noget. Det gør det der. Når vi snakker om solen. Så op igen. Næste gang så hos din cykelhjem. Forfaldet hvor hården obsidian. Kendt til din Barbie, men mangler min Harley Quinn. Rosen den gør alting godt, min ven. Please sig du ikke tog med hende hjem. Så ræk mig vinen og whiskyen. Vi ses så værste, vi ses nok i Kilbyen. Hun siger du burde få noget hjælp af en. Jeg siger jeg får hjælp af vennerne. Lover jeg ordner det, lover jeg ændrer det. Hvornår det over, jeg magt ikke at tænke på det. Så har vi kommet hjem, mand. Hentet wooferen. Kæmpe fucking stor. Det er det, jeg må tugge det her om The Magic Happens. Det var her Charlatan, Stalker, alt for meget, 10.00 freestyle. Og den her ene sang med alle gutterne blev lavet. Hvad fuck er det den her? For tøven, jeg vil have for tøven. Jeg var så ikke lammet i baggrunden. Så er der fucking æg, eller hvad? Så, kæmpe bakke. Ikke med komfort, jeg fucking gusten ud. Hvad vi ikke har i køkkenet? Hvad vi ikke har i køkkenet? Skal du have en lille mad med noget? Hvad hedder det? Nu har vi hentet den. Vi har også Hugo. Flækker lige noget mad. Så skal vi til Amager. Lige Elgiganten. Lige at købe noget shit. Ja. Det bliver godt. Det bliver fucking godt. Glæder mig fucking meget til at høre. Det kommer til at du sindssygt på det der lille lortkamera der. Det kommer til at gå fuldstændig i stykker. Det er brilliant. Fuck, it's enormous. Let's get going. Okay. First,
Ses i Metro. Fra starten, Scandinavians Harlem. Neonlysene skinner som om, at det var et harem. Vi var ude i kulden, nu vi alle inde i varmen. Lydbilledet af byen, forurenet alarmen. Yeah, vi drømte om at lave en landeplage. Nu kan vi høre vores sang i radioen hver anden dag. Folk står i kø for at klappe og tage hatten af. Men sådan er det, når McCoy, han er manden bag. Yeah. Den er ikke så vild. Nå Hugo, så blev vi vist færdige for i dag med den little episode. Men vi er langt fra færdige. Vi er langt fra færdige, mand. Det er kun begyndelsen. Derfor ikke meget. Og se udsigten til så smukt. Belysning. Man kan ikke se et skid på det her kamera. Lige nu seriøst bare, at der er overskud på det her kamera. Det er fucking smuk himmel lige nu. Ja, det er virkelig smukt. Ja, nå men ja. I må lige like and subscribe, guys. Og lige sige, hvis vi har noget mere. Vi sidder og redigerer videoen lige nu. Breaking the fourth wall. Nå, hov. Wonderful, marvelous, you should care for me, awfully nice, it's paradise.